Det åbne menneske er en udstilling, som egner sig rigtig godt til den her fantastiske sal oven på Trinitatis Kirke i bibliotekssalen Rundetårn. Vi har ønsket os 10 kunstnere at vise forskellige sider af netop det åbne menneske. Nu er emnet meget stort, det er meget komplekst, men jeg har selv for min egen del gået ind i det psykologiske landskab og gået ind og rørt ved nogle af smertepunkterne. Noget af det, som sådan helt personligt for nogle mennesker, jeg har talt med, også nogle selverfarede ting, som jeg så at sige har malet ind i disse lærreder, i disse psykologiske landskaber. Ja, det vi står foran her, det er sådan en triptykon, som hedder sig et tredelt billede, som hører med på udstillingen. Og jeg arbejder med rummet dels perspektivisk, men også på den måde, at billederne reflekterer lyset uden at spejle. Til udstillingen Det åbne menneske har jeg prøvet at arbejde med de grundvilkår, som menneskerne har til alle tider. Og der har jeg netop i det her billede arbejdet med et gammelt fotografi for ligesom at illustrere det, at vi er her, og vi er her et splitsekund. Det splitsekund, som vi eksisterer på, har jeg prøvet igen at fortolke over i den sorte fugl, som man ser, og pister er den væk. Men selvom vi så forsvinder, vi ved, det er grundvilkår for alle mennesker, at vi fødes og vi dør, så er der alligevel noget af os, der ligesom fortsætter. Det åbne menneske, det er, jeg står faktisk ved det værk, som egentlig satte vores tanker i gang med at lave en udstilling, som omfatter emnet Det åbne menneske. Og det, jeg står foran, det er en skulpturinstallation i 3 dele, som hedder Close Up, som er, ja, det er nogle selvportrætter, som ligger sådan, som er starten på det. Here comes the sun. Står jeg foran nu og er et oliemaleri, som er malet med det åbne menneskes tanker og idé. Jeg har forsøgt at lave et billede, som har positiviteten i sig. Figurerne er ubestemmelige, om de er i bevægelse eller om de står stille. Her damen og mandetorsoen, som handler mere om bevægelsen at være åben. Og ture lidt og, sådan, og udfordre verden i sin bevægelse i sin fysik. Hvor jeg også har valgt den her, der står her. Den er sådan lidt mere anderledes. Lidt mere rå og lidt anderledes i forhold til det, jeg plejer at lave. Det kan man også sige, at den er også et åbent menneske. Der ser den sådan lidt som et værk, der møder en moderne verden og bliver nærmest optaget, eller det bliver svejst sammen, kan man sige. Og der mangler det selvfølgelig også igen åbent, fordi at det er nærmest fragmenteret. Ja, når jeg skulle forholde mig til temaet Det åbne menneske, synes jeg, at det var interessant også at komme ind på den åbne kommunikation. Hvorfor at jeg kalder det her billede Record, og der er en mikrofon her, og billedet handler som sådan om konflikten i Nordafrika, som var startet, da jeg fik tilbudt at være med på udstillingen her. Og der er nogle symboler, som beskriver ikke mindst konflikten der, og ja, der var særligt et billede fra dengang, jeg hæftede mig med, som jeg synes var meget mærkeligt og surrealistisk, af Gaddafi, der sad i en gammel bil med en paraply og skulle og fortalte, at det var, at de var banditter, dem der begyndte at gøre oprør nu. Det er i hvert fald en kvinde, der lægger sig åben for mig at male.
Altså det, som jeg synes er meget fascinerende, at at male for eksempel kvinder, altså, der poserer. Og det er bare en kvinde, som jeg lærte at kende. Og så kom der en masse malede. Faktisk var hun ikke model på det tidspunkt. Men så skinnede månen lige pludselig. Jeg var i atelier. Og så brugte jeg den. Derfor hedder det måneskinnet. Dette er så min skulptur Burka, og den skulptur, den har jeg kaldt for Babel, og det er ligesom en hun og en han, som jeg deltager med her på Rundetårn. Jeg synes, de fanger rummet på en tilfredsstillende måde.